Jeg vil nu lave punkt i Swift, og jeg vil bruge Xcode version 6.1.1. Den har jeg startet her, så vælger jeg Create a new Xcode project. Jeg skal vælge Single View Application. Den skal hedde Pong. Vi skal være sikre på, at der står Swift her under Language, og device skal være iCode og iPhone. Så Create. Den kommer her. Det første jeg vil gøre, det er at jeg vil gå ind i viewcontroller.swift. Det har vi her. Det er herinde al den kode vi skal skrive, der skal fortælle hvad der skal ske, skal være. Jeg vil inde i den her klasse definere nogle instansvariable, det vil sige variable som er inde i klassen, men ikke inde i nogle af funktionerne. Variabel var, og den ene, det skal være en variabel for vores catcher, altså vores paddle, den vi skal ramme bolden med. Og den skal være en instans af klassen UIImageView. Og vi skal huske at sætte et udråbstegn bagefter, fordi, så vi kan tilgå vores variabel direkte. Jeg skal også sætte et keyword foran, skal fortælle interface-builderen, at det her er en variabel, den skal bruge. Så derfor så skriver jeg snabel af ibOutlet. Sådan. Jeg skal også lave en variabel for min bold. Så jeg laver en på samme måde, som hedder ball. Jeg har også brug for en timer, så jeg laver en variabel, der hedder timer, og det skal være en instans af klassen nstimer. Nu vil jeg gå til storyboard. Og så vil jeg putte nogle billeder ind, som jeg skal bruge. Jeg skal have et billede af en bold, og jeg skal have et billede af en catcher, min paddle der. Og man kan jo sådan set bruge hvad som helst. Det skal bare være nogle billedfiler. Så jeg har en bold her. Den hiver jeg så herover. Sådan. Så kommer der et dialogvindue op her, og det skal være, der skal være flueben her ved copy if items needed. Ja, copy items if needed. Så det var min bold. Så skal jeg også lige have paddle. Den har jeg her. Den hiver jeg også herover. Og man kan jo sådan set bruge hvad som helst som billede. Det skal bare være nogle billeder nærmest. Og igen. Så. Så nu kan jeg trække bolden ind. Og jeg kan trække paddle ind, og den skal måske være hernede eller sådan noget. Sådan. Nu vil jeg så gå tilbage til viewcontroller.swift, og så vil jeg skrive kode. Jeg vil lave en funktion, der hedder CPU. Den tager ikke nogen variable, og den har ikke nogen returværdi. Så, herinde der står så alt, hvad der skal ske. Nu går jeg så ind i ditload. ViewDidLoad, det er en funktion, der kaldes, når vi starter programmet, og der skal jeg så have sat min timer op. Så nu skriver jeg så timer, og den skal altså, det er så en, skal jeg skrive nstimer, punktum scheduled with scheduled timer with time interval her, og så skal jeg så have sat de forskellige parametre. Den første parameter, det var tit timeren skal kaldes, og det er så 0,05. Den næste parameter, det er target, og der skal jeg skrive self. Så her ved selector, der skal jeg så skrive
den funktion, der skal kaldes hver gang, der er gået 0,05 sekunder. Så der, og det gør jeg i en streg, så jeg skriver gåseøjne CPU. Med userinfo skal der stå nil. Og med bool her skal der stå true. Så, det var så timeren. Nu skal jeg så tilbage i CPU, og så skal jeg have skrevet noget kode. Men først så skal jeg lige have nogle variable mere, nemlig x-gain og y-gain, som siger, hvor meget bolden skal bevæge sig i x-retningen og i y-retningen, altså i x-aksens retning og i y-aksens retning, hver gang der er gået, altså hver gang CPU bliver kaldt. Så vi skal have en, der hedder x-gain, og det skal være en taltype, og vi er nødt til her at bruge den taltype, der hedder cgfloat. Og så skal vi også have en y-gain. Så. Nu går jeg så hen i CPU. Og i CPU'en, der skal jeg så sige, hvor meget boldens center skal flytte sig. Så jeg skriver ball.center. Og der skal jeg så have lavet et punkt, et CG point, så jeg skriver CG point make. Og så skriver jeg, så skriver jeg det forrige centrums x-værdi plus x-gain, og det forrige centrums y-værdi plus y-gain. Så det er altså så ball.center.x skal være og plus x gain og ball.center.y plus y gain. Så. Og der er en lille fejl, det skulle stå CG her. Sådan. Nu har jeg sikret mig, at bolden bliver flyttet. Det der så kunne gå hen og ske, det er, at bolden ryger ud over kanten. Og det er jeg nødt til at sikre mig mod, at den gør. Så. Jeg laver nogle betingelser her. Jeg siger, hvis ball.center .x er blevet for lille, mindre end 15 pixel, så skal x-gain skifte fortegn, minus x-gain, sådan, jeg skal også have en kontrol, at x ikke bliver for stor. Så, og for stor, det er, når vi, det er jo en vandret her, og det er sådan, at vi ikke kommer ud over den højre kant, så der skriver jeg center, eller ball.center.x større end 360. Og så skal jeg også have kontroltingene på y'eren. Så jeg skriver ifball.center.y er mindre end 15, og ifball.center.y, og den er jo noget længere, den der skærm, eller højere, så der skriver jeg større end 600 her. Og så er det jo lige her, at der skal være et lille mellemrum her, og det skal der også her, så slår vi af med fejlene. Denne her, det var for x og x, men når det er y, der er blevet for lille, så det er jo ikke x-gain, der skal ændres, så det er y-gain.
Så nu kan jeg gå ned i view dit load og sætte nogle værdier for x-gain og y-gain. Det er så, hvor meget den skal bevæge sig hver gang CPU bliver kaldt. Og så kan jeg faktisk prøve at se, om jeg kan, om bolden den gør, som vi gerne vil have den til. Så jeg siger x gain. Det kunne være lige med 10. Man kan sætte hvad som helst. Ikke? Jo højere man sætter tallet, jo hurtigere bevæger bolden sig. Så det kan godt blive lidt for hurtigt at se på. Og y gain sætter vi til det samme. Nu kan jeg prøve at køre koden. Der er lige en enkelt vigtig ting, jeg mangler. Før jeg kan køre koden, uden der bliver problemer. Jeg kan lige få flyttet den her lidt. Jeg går over i min main storyboard her. Og herover, hvis jeg har klikket på den sidste af dem her op, så kan jeg se, og jeg har skrevet view controller her, så kan jeg se, at jeg kan se mine outlets her. Dem skal jeg så have forbundet med de ting, der er på tegningen. Sådan. Så er der blevet lavet en forbindelse med billedet her, og så med min outlet, min variabel over i programmet. Tilsvarende med paddet. Sådan. Hvis ikke man gør det her, så virker det overhovedet ikke. Men nu kan jeg prøve at køre koden, og det jeg forventer at se, det er, at bolden den opføres, som den skal. Så. Og det gør den, hver gang den rammer kanten, så bouncer den, som det hedder. Det jeg nu mangler, det er at sørge for, at jeg kan styre denne her, og at den faktisk også reagerer på, når den rammer paddlen. Så jeg går tilbage til viewcontroller.swift, og så skal jeg have lavet, skal jeg have skrevet, hvad der skal ske, når man rører ved den der paddle der. Så jeg skal have nogle funktioner, som findes i forvejen. Jeg skal overskrive dem. Så jeg siger, override function touches moved. Og så skal jeg ellers skrive kode. Lidt touch. Vi skal have en touch variabel her. Som er der, hvor man eller som er ens røring. Event.allTouches spørgsmålstegn .any object as UIToch. Det skal man ikke tænke så meget over. Så skal vi have en variabel, der er vores location. Og det skal være et punkt. CG point. Og vi sætter et udråbstegn, så vi kan tilgå den, og vi instantierer den med det samme. Og jeg skal lige, her skal der stå sådan her. Og det skal simpelthen være der, hvor vi rører. Så vi siger vores touch der, før. Punktum. Location in view. Og touch.view. Touch. View. Sådan. Så det er altså et punkt, der kommer med koordinaterne til der, hvor vi rører. Så det, der skal ske, det er jo nu, at vores paddlecenter, den skal flytte sig derhen til der, hvor vi rører. Paddle.center. Så vi skal lave et nyt center her. CG point make. Og
X, det skal være der, hvor vi rører, mens Y, det skal være den vej i forvejen, for jeg vil jo ikke have, at den flytter sig op og ned af skærmen. Så X, det er location.x. Location.x. Og Y, det var det, vi havde i forvejen. Så det er vores paddle.center.y. Så nu skulle den gerne flytte sig. Og så er vi også lige nødt til at skrive self.touchesbegin. Touchesbegin her. Så vi skal lave et kald til den, hvor vi bruger touches. Og event, det skal være bare with event, with event, det skal bare være event. Så nu skulle vi kunne flytte på vores paddle. Lad os med det samme se, om vi kan det. Ups, vi har en lille fejl her. Vi er kommet til at skrive override function 2 gange. Og ja, jeg kan flytte det. Det flimrer lidt her, det kan jeg godt se, men det er, nu flimrer det ikke så meget. Men stadigvæk, så sker der jo ikke noget, når den rammer bolden. Så det mangler vi lige at sørge for, at den bouncer, når den rammer bolden. Så nede i vores CPU, der skal vi lige have, hvis bold og paddle rammer, det vil sige, hvis de har, altså hvis de rører hinanden, så vi siger if, CG rect intersect rect, det vil sige to rektangler, der rammer hinanden, det er faktisk to rektangler. Den ene, det er rektanglen til bolden. Ball.frame. Og den anden, det er rektanglet til paddle.frame. Sådan. Hvad skal der så ske? Så skal vi have nogle krøllede parenteser her. Og så skal, ja altså, det, den rammer jo, det er som om den rammer en vandret ting. Så det er det der med, at det er y-værdien, der skal ændre retning. Så vi siger y-gain skal være lige med minus y-gain. Sådan. Og det skal være et stort y, hva'? Og stort y og stort g. Så lad os se, om vores pongspil gør, som vi gerne vil have det til at gøre. Så, det er spændende. Ja, det gjorde den sammen. Så nu kan jeg spille pong. Jeg kan sætte mere funktionalitet på her. Jeg kan sørge for at få point, hver gang jeg rammer bolden. Eller, og så kan man lave en timer, sådan en, der tæller nedad. Så man kan konkurrere med hinanden og se, hvor mange point man får. Men det kan man så selv prøve at gøre. Det var pong til Swift.